Så har jeg tænkt mig at sende firmaet videre til Jørgensen. Hvad mener du? Jamen, det er desværre ikke dig. Du er ikke den rigtige arving. Han gav alt til Jørgensen. Den aften, jeg fik fri, der jagtede jeg min chef hele vejen hjem til hans hus. Og så slog jeg ham ihjel. Det er derfor, vi lavede vores bande. Bande? Vi tager folk ind, der har haft det svært i livet. Og så giver vi dem glæde igen. Jeg synes, det er synd for, hvad der er sket. Og derfor tænkte jeg, at du er den rette, så jeg kommer herind. Det er faktisk farligt at gå ud og lukke ham ind i huset. Og ved du hvad, han er faktisk en del af en bande. Ham her, han er stadigvæk derude. Men vi skal have fat i ham nu. Randers har været på spil alt for længe. Politiet! Prøv at høre, Randers til!